Good afternoon, everybody. Thank you very much all for coming and supporting Israel's right to defend its citizens and its people. And what you are doing here today is a strong message of solidarity to the people of Israel, making sure that we can establish a situation of more peaceful reality on the ground. I'm very proud that the crowd here is peace-loving crowd. It's not the violent crowd that you see in other places demonstrating against Israel and recently against our embassy. The inhabitants of Gaza are not our enemies. We wish them only good things. The real culprit here is Hamas, that is taking hostage 2 million people for its nightmarish agenda. Third, in a tough diplomatic message of solidarity and strong support with Israel. And therefore, you are here to send this message. Tak for ordet, tak for muligheden for at komme og sige noget. Jeg tror, nogle af os, der har været her for lang tid siden, får lidt det så lyd til 2014, hvor demonstrationen måtte evakueres. En af de første demonstrationer i nyere tid, som måtte evakueres af politiet, fordi man ikke kunne demonstrere frit for sine synspunkter i Danmark, hvilket har været enormt trist, og hvilket vi også kan se nu. Jeg prøver at holde talen alligevel, bare prøver at lade det være. Jeg tror, det er vigtigt at sige, at det her handler jo ikke kun om evakueringen af demonstrationen. Det handler jo også om det, der fører op til, om underskriftsindsamlinger mod jødiske journalister. Vi har set, hvordan der har været hærværk på den jødiske skole, hærværk mod den jødiske slagter. Vi ser de her ting ske, hver gang konflikten i Mellemøsten bliver taget med op til Danmark, og som jo også ført til det tragiske drab på Dan Uzan. Det er antisemitisme, når det er aller værst, og det tror jeg bare er vigtigt at kalde det. Når nogle af jer går herfra, så tror jeg, I tager de israelske flag ned, mens man godt kan have det palæstinensiske flag alle steder, uden at skulle være bange. Og det viser jo, der er et eller andet sådan grundlæggende galt, når det skal være på den måde. Jeg står her også, for jeg synes også, det er vigtigt også at sende signal til dem, der hører det her, som står på den anden side. For mig er Israel ikke i krig med araberne. Israel er i krig med Hamas. Hamas er den bevægelse, der i deres børneteam opfordrer til drab på danskere i forbindelse med Mohammed-tegninger. Ikke kun Mohammed-tegninger, men på alle danskere i børneteamen. Er sponsoreret af Tyrkiets Erdogan af Qatar med våben for præstestyret i Iran. Det er de venner, Hamas har. Så jeg tror bare, det er vigtigt at sige, at det er en konflikt mellem en terrororganisation og et demokratisk land. Og det skal man hele tiden huske at sætte fokus på. Jeg ved godt, jeg tilhører selv venstrefløjen, og når man så holder med Israel, så er det ligesom at være ædru på Roskilde Festivalen. Så jeg vil gerne slutte af med at sige tusind tak, fordi I inviterede mig. Og så er det vigtigt at holde fast i, at Israel er i krig med en terrororganisation, og selvfølgelig ligesom alle andre lande, ret til at forsvare sig. Tusind tak for det. Og hvis vi kigger lidt frem, så i Danmark, så kommer vi snart til at markere med en ganske særlig dag. Altså sådan en grundlovsdag for at i 1849 altså fik Danmark af vores grundlov, som der sikrede os flere af vores grundlæggende rettigheder. Og at cirka altså 99 år senere, så kom det også det jødiske folk til gode med nogle af de samme rettigheder, at da staten Israel blev oprettet, og at de fik et sted, at de kunne kalde deres hjem, efter at være blevet forfulgt af i tusindvis af år igennem historien. Og at hos os i konservativ ungdom, der står vi på demokratiets side, og det betyder også, at vi står på Israels side. Shalom. Og i første var det godt at se, at vi kan være så mange. Vi er enige om én ting. Millioner af israelere skal ikke leve i angst for det næste raketangreb. Israelske jøder og israelske arabere
og udlændinge i Israel skal ikke slås ihjel eller såres af raketter fra Gaza. Jøder rundt om i verden, også i Europa, skal ikke overfaldes i disse dage på grund af det, der sker i Mellemøsten. Israels ambassade i København skal ikke udsættes for stenkast på grund af begivenhederne i Gaza og Israel. Vi er her ikke, fordi vi hader palæstinensere. En forfærdelig historie om uskyldige palæstinensiske familier, der har mistet deres børn. Og ved I hvad? Det er virkelig forfærdelige billeder og historier. Vi fryder os ikke over den slags. Vi har ikke hårde hjerter over for uskyldige palæstinenseres lidelser. At miste et barn, det er forfærdeligt, uanset om det er israelsk eller palæstinensisk. Men hvorfor er disse børn døde? Fordi Hamas forrige mandag valgte at sende raketter mod Jerusalem og senere i stort antal mod Tel Aviv og hele det sydlige og centrale Israel. Et hvert land har ret til at forsvare sig mod raketter, også Israel. Derfor er det Hamas, der bærer hovedskylden for de forfærdelige lidelser, som i de sidste 10 dage har ramt jøder i Israel, araber i Israel, udlændinge i Israel og palæstinenser i Gaza. Ja, palæstinenserne lider virkelig på grund af Hamas. De ned gennem kirkens historie har der desværre været kristne, der mente, at de havde lov til at forfølge jøder. Jeg står her i dag for højt og tydeligt at sige, at vi er mange kristne, der tager afstand fra kirkens antisemitisme. Antisemitisme strider mod Bibelens bud om næstekærlighed. Bibelen viser, at Jesus var jøde, og derfor har vi som kristne et særligt bånd til det jødiske folk. Og derfor støtter vi Israels ret til at eksistere uden raketangreb. I Bibelen er der en stærk opfordring. Den lyder sådan her. Bed om fred for Jerusalem. Shalom. Gid Gud snart vil at den fred komme til liv og glæde for israelere og deres naboer. Tak. Men jeg er glad for at se jer. Jeg er glad for, at I har styrken og viljen til at møde frem og støtte en sag. Og derfor så fylder det mig med sorg faktisk tit, når jeg læser medierne, når jeg oplever politikere eller andre meningsdannere udtale sig. Eller jeg hører andre stå og udvise sympati for Hamas. Hvordan kan man have sympati for en terrororganisation? For min sympati går til de israelske folk, de jødiske folk, de mennesker, der opholder sig i Israel nu, der er udsat for et konstant bombardement. Det er vilkårlige missiler, der rammer. Der er ikke nogen, der ved, hvor de rammer, og dem, der afsender dem, er fløjtende ligeglade med liv. For dem er et hvert mål, bare det i Israel, det er et legitimt mål. Det kan ikke være rigtigt. Jeg vil også gerne sige til jer, at vi alle sammen er repræsentanter og ambassadører for frihedsbegreber. Og det er, når vi møder vores naboer, når vi sætter os ned og diskuterer politik eller Israel, så er det vigtigt at have for øje, hvad det er, der kendetegner demokrati. Og det er det, som vi gør her på vores ytringsfrihed til at tage et land, der under angreb af terrororganisation i forsvar. Thank you.
tusind tak, fordi I er kommet og hjulpet os med den her demonstration. Tak for jeres opbakning. Og så er det bare mit allerstørste ønske. Kom nu godt hjem.